Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Jeg har brugt rigtig lang tid på det her map, og jeg har streamet det, så hvis jeg følger med, så ved I godt, hvad jeg taler om. Jeg kan også bare lige sige det. Jeg har nemlig lavet et edit map, eller edit course map, skorstreg NV1 map. Ja, så det vil jeg simpelthen vise jer i dag, og til sidst i videoen kommer jeg til at lave en konkurrence, så I skal selvfølgelig følge rigtig godt med i hele videoen, så I selvfølgelig ved det. Men inden vi lige trykker E og starter gamet, så kan jeg selvfølgelig lige bruge min supporter credit code og Revolut Gaming i itemshoppen. Hvis I er inde på min map, så kan I bare trykke Q, og der er selvfølgelig, foden ligger selvfølgelig nede i beskrivelsen. Men lad os bare starte. Og vi starter med, og ja, eller jeg starter med at vise edit-korsen. Jeg viser ikke lige en main map, det gør jeg lidt senere, men til at starte med Legendary Scar, Legendary Combat, og I tænker nok Combat. Jamen det er fordi, at den skyder mere præcis, så du kan øve dit aim meget bedre, og den har flere skud, så at jeg kunne lave flere, hvad nu hedder, steder, hvor du kan skyde efter. Fordi at hvis jeg kun, jeg kan jo ikke edit imellem, eller det kan man godt, men det er bare lidt irriterende. Men lad os bare starte. Den første ting, du skal, det er bare edit de her to ting. Bam. Og så skal du edit muren her, og det er bare sådan, du fortsætter. Bam, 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 bam. Det næste, du skal gøre, det er at triple edit. Så du skal bare triple edit, standard triple edit, bare igennem det hele. Efter det skal du lave Infinity 90, som der også står her på skiltet. Så lav 90 helt op til toppen, indtil du ikke kan mere. Når du er helt op i toppen, hvor du ikke kan lave flere og sætte noget, så skal du bare igennem den her dør. Og så kan du selv bestemme, om du vil bare smadre den, lave edit, Morgan Classic. Eller du bare kan skyde dem, bare edit, skyde. Det bestemmer du helt selv. Du skal bare igennem det her hurtigt som muligt. Eller ikke hurtigt som muligt, men du kan bare øve dig her. Efter det skal du bare edit her ned. Ned af de her, det har jeg nok prøvet mange gange. Det er meget standard, det er et curse map. Et curse map, yes. Jeg ved, en eller anden, der vil sige, åh, det er ikke edit curse, men edit course. Ja, edit course. Når du lige er ved det sidste, så er det ret smart at tage ens A'er frem, fordi når du kommer ned, kommer du på noget is, og så skal du bare aim efter dem her, efter de her bots. Og det er meget nemt, især når man er controller, you know. Men efter det, så skal du bare edit den her cone, så du kan komme op på den. Double edit. Og så bare reset. Jeg ved ikke, om du vil reset og edit sådan her. Men jeg anbefaler bare at højreklik. Højreklik, jeg ved godt, hvad højreklik er, tror jeg. Ja, højreklik. Og så vælge. I stedet for, at du skal edit, og så reset og vælge det. Så skal du bare gøre det en smooth bevægelse. Og det skal du bare gøre, indtil du kommer op til toppen. Når du kommer helt op på toppen, skal du bare tunnel ind, og I skal bare følge det røde, nej, det er ikke det røde, for jeg er helt væk, det grønne gulv. Det grønne gulv, og så skal I bare edit så hurtigt som muligt ind, eller tunnel så hurtigt som muligt ind til enden. Når du er igennem alt og har tunnelet ind, så skal du bare edit på den her måde, double edit. Edit den her ramp, som du vil, den der vej, eller bare sådan der. Og det er bare det, du skal gøre hele tiden. Og jeg tænker nok, jamen du har godt nok lidt liv, ja. Det er fordi, at hvis I ikke tunneler ordentligt, så bliver I ramt af botsene. Og jeg prøver bare at gå hurtigt som muligt, uden at bygge. Men det er nok ikke så godt, så I kan altså ikke bare gå igennem uden at bygge. I skal bare tunnel ind. Når du har edit igennem alt det her, skal du bare edit en mur, og så ramp. Mur, ramp, mur, ramp, mur, ramp. Det er bare meget simpelt, og efter det, så skal du edit den her ramp. Og så edit den her. Eller double edit, kan man godt sige. Og så edit ramp igen, double edit. Og det er bare sådan, det er helt op til toppen. Når du er færdig med at edit alt det her, skal du edit den her ramp. Edit den her floor. Reset floor. Og så edit den her ramp op igen. Så det er bare sådan, at du skal komme op så hurtigt som muligt. Ellers er det nok lidt mærkeligt ud at bevæge mus rigtig, rigtig meget. Fordi at min sens, den er ikke verdens højeste, som jeg ved ikke, Booker eller sådan noget. Han har haft en lav sens, men nu har han den verdens højeste lidt. Men det er bare sådan, at du skal edit op helt til toppen. Når du er helt op til toppen, skal du bare triple edit, som man gjorde også i starten. Efter det skal du edit den her.
double edit igen, og så edit den her ramp, som vi også gjorde for lidt tid siden. Efter det skal du edit en mur og rampe, som vi også gjorde tidligere. Og så skal du også lige edit den her mur igen. Og så er det bare triple edit igen. Og det er bare sådan, det fungerer. Det er sådan agtigt lidt alle ting, som vi har lavet i edit-kurset, kombineret sammen i en. Men ikke alle tingene, men de fleste ting. Men efter det skal du edit den her, så er det bare sådan, du skal bare igennem alt det her, fordi der er sådan nogle random steder, hvor du bare lige, der kan du komme igennem, den skal du reset, reset, og reset her, reset der, og så skal du reset her, og edit den her mur og sådan noget. Så det er bare, du skal bare igennem så hurtigt som muligt med det her. Og efter det skal du bare edit ned her, og efter det, når du har edit den helt ned til bunden, er det færdig. Sådan. Okay, jeg har ikke startet tid, men ja, det er lige meget. Men videre til EV1. Man skal bare gå ind i den her rift, og jeg har lige respawnet, fordi at jeg vil gerne lige have fuld liv. Jeg kunne holde ud til at kigge på det der liv. Men når I er inde på NV1-mappet, så er der selvfølgelig masser af våben. Blå våben herover og minis og alt det der, du har brug for. Og så er der nogle lilla ting. Så du er blå, hvis du har lilla pump, eller hvad nu du vil. Så er man klar til fight, og når man har bygget en masse ting, så kan du selvfølgelig også lige, hvis du lige bygger alt det her, reset din builds her, break builds, og så går de i stykker. Og hvis du kommer helt op til toppen, det kommer til at tage lidt tid, men you know what I mean, når man er helt op til toppen, så resetter ikke mappet, men du ryger herned, og så ryger du ned til den her rift. Og hvis du for eksempel har bygget rigtig langt væk med, hvor du har 1v1, og så lige du vinder, og du lige skal tilbage, og du er sygt langt væk fra mappet, fordi det er jo kæmpe stort der map, så skal du bare hoppe ned, og så er du tilbage. Nu vil jeg prøve at klare edit course mappet så hurtigt som muligt, og se, så kan I måske slå en rekord, hvem ved. Jeg vil i hvert fald prøve at klare edit course mappet så hurtigt som muligt, så jeg vil ikke sige noget, fordi det er jo tryhard mode, så okay, så vi startede. Infinity 90s. Jeg lytter bare hurtigt igennem det her. Sådan. Mine hænder! Jeg kan ikke mere. Min tommelfinger. Det er værre end armbøjninger, det her. Skal jeg slappe lidt af her?
Nej. Nej! Sådan. Vi er snart færdige. Er det nede det sidste, det sidste, det sidste? Kom nu! Kom nu! Åh, min tid! 3 minutter og 57 sekunder! Det er jo en sindssyg tid! Så bliver jeg færdig med at edit igennem hele edit course mappet. Og min tid blev 3 minutter og 57 sekunder. Det er altså... Det var mit første forsøg, og det var en rimelig god tid. Så pas lorten, måske. Ingen ved. Så der er selvfølgelig... Eller koden ligger selvfølgelig i beskrivelsen. Og jeg kommer til at lave en konkurrence, som jeg sagde tidligere i videoen. Hvor at den, der kan have den, der har den hurtigste tid, han får et sub ind på min Twitch-kanal, og der er selvfølgelig link i min Twitch-kanal til min Twitch-kanal, hvis I ikke allerede har followet den. Giv lige et follow, hvis I ikke allerede har gjort det. Men vinderen, han får simpelthen et gratis sub ind på min Twitch-kanal. Og I skal selvfølgelig bevise det, så I skal sende jeres videoer inde på min Discord-server, hvor der kommer til at være en kanal, eller en tekstkanal, hvor I kan sende links, der hedder Edit Course. Og jeg kommer til at trække vinderen, det ved jeg faktisk ikke helt, hvornår det kommer til at stå. Alt kommer til at stå ind på min Discord-server. Det skal jeg lige få nu ud af alt det der. Men I kan filme det på YouTube og lægge det ud og så sende link. Eller I kan streame det og klippe det. I kan filme det med telefonen. Få en af jeres venner til at lige filme i editor. Eller måske iPad. Alt det der. Alle de ting, hvor du kan filme, det skal I selvfølgelig bare gøre. Så I har et bevis. Husk nu, drenge, at subscribe til min YouTube-kanal. Fordi at når vi runder de 70.000 subscribers, kan man tage give det her Ducky 1-2 Mini Pure White ud. Så husk nu at subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Fortæl lige til jeres venner. Subscribe lige til Oliver Ly Gaming, hvis han runder 70.000 subs. For kan man få et Ducky 1-2 Mini? Gør det, drenge. Gør det. Har I forstået det? Har I forstået det? Gør det. Men husk nu også lige at give den her video et kæmpe stort like. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på. Og så ses vi bare en anden gang.